Sten? Ja, det er. Hvad så? Arbejder du? Så. Godt. Det gælder ikke betale sig. Bare høre, vil ham der have sit batteri tilbage, eller kunne du købe hans gamle lortbatteri? Det er bare det, jeg er fattig, i stedet for at ligge og køre rundt med den. Okay, du er ikke på fat i ham endnu, eller? Nej. Okay. Fair nok. Jeg prøver lige at få fat i ham, så vi kan få bygget det ud. Jamen, du kan bare kalde mig noget. Det kan du tro, det er. Det er i orden, Sten. Om det her advokaten, han spurgte om man ikke kunne ændre adressen, så den blev sendt hjem til ham i stedet for. Ja, pas. Det kan man nok godt, men jeg ved ikke, om det vil fremskynde processen. Jeg ved det ikke. Jeg har godt prøvet at skrive Sten en gang, for at se, om de ved det. Så det kan da godt være, at de så bare kan sætte den afsted. Ja. Jo, men lad mig prøve en gang. Jeg har min mail, jo. Så kan jeg lige smide en mail. Men nu er det godt nok... Ja, det er jo så godt nok ret nede nu, fordi nu er hun jo nok gået på weekend, jo. Klokken er jo... Men det kan da være... Nej, det kan da være, at hun tjekker mailen, jo. Det kunne da tænkes. Ja, hvad? At det kunne da tænkes, at hun er på mailen, eller hun arbejder lørdag, eller hvad hun er. Jeg er der nu. Det kunne også hans adresse og alt muligt. Ja, det står vel som betaleradresse.